Næste programpunkt, det er oplæg ved Anne-Mette Lykkegaard, der er overlæge og klinisk forskningslektor, og Anders Clausen, der er Parkinson-sygeplejerske. Og I vil fortælle lidt om Parkinson-sygdom og de forskellige muligheder for avanceret behandling. Indtil 3:30, hvor der er kaffe. Så værsgo. Tak. Klinisk forskningslektor, det betyder egentlig bare, at man er blevet beriget med at få lov til at bruge halvdelen af sin tid på forskning. Så det er derfor, jeg går rundt og laver noget forskning halvdelen af tiden, og den anden halvdel af tiden, så sidder jeg i ambulatoriet på Bispebjerg Hospital, hvor vi har en ret stor bevægeforstyrrelsesklinik og ser rigtig mange Parkinson-patienter. Nu vil jeg sige, nu sad jeg faktisk på vej herover fra København, så sad jeg og hørte Klog på sprog. Er der nogen af jer, der også sad i bilen og hørte det på vej over? Så det er helt forkert at sige Parkinson-patienter. Nogen, der har ramt af Parkinson, kan man sige, men det er så, I må undskylde, hvis man kommer til at sige sådan noget, fordi jeg er så 100% enig i, at det er så forkert at defineres ved en sygdom. Og nu har jeg arbejdet sammen med, vil jeg sige, patienter, der har Parkinson-sygdom i 25 år. Og det er jo en sygdom, som er så individuel og så forskellig i forhold til, hvordan det udvikler sig, at man aldrig kan sætte det på sådan en slags formel i forhold til, at man kan gå ind og gøre det ene eller det andet på en måde. Så man skal huske, at vi er alle sammen individer, også selvom vi har en sygdom, som gør nogle ting ved os, som er ens. Og det er også tilgangen til, når man laver forskning. Fordi det, vi gør, når vi laver forskning, det er, at vi prøver at se, om vi kan finde nogle ting, der er det samme for alle. Og det er også sådan, hvis man skal vise, at en behandling virker, så bliver man nødt til at gå ud og sige, jamen hvis vi skal vise, at det her virker hos mere end én person, så skal vi kigge på nogle grupper. Og derfor bliver man også nødt til i den proces at sige, at vi bliver alligevel nødt til at sige, at hvis man kigger på den her gruppe, så ser det sådan ud i forhold til en anden. Godt. Men jeg har valgt at lige starte lidt med behandling gennem et sygdomsforløb. Fordi hvad er avanceret behandling overhovedet? På en måde er alt det, vi laver, i virkeligheden avanceret i forhold til, at det bygger på virkelig meget viden. Men når vi bruger begrebet, som er kommet ind, så tror jeg, at det lidt kommer af advanced, altså som i en fremskreden Parkinson-sygdom. Og det er ligesom blevet til, at man så har ved en fremskreden sygdom, eller en sygdom, der giver nogle problemer med at få styr på det med behandling med dopaminær medicin, så er det blevet der, den lander. Men det kommer jeg lidt ind på. Og så lidt, hvad for nogle behandlinger, der er tilgængelige, og det bliver meget i samarbejde med Anders. Anders og vi har jo arbejdet sammen i hvert fald i 20 år på Bispebjerg. Så vi har prøvet, plus ja. Så vi har ligesom set de forskellige behandlinger komme undervejs. Så det vil vi kunne. Og I må endelig afbryde mig, hvis I har noget, hvis I synes, der er noget, der ikke giver mening, eller I ikke kan høre, hvad jeg siger, eller I har nogle spørgsmål. Men jeg vil gerne tage, hvad Anna siger, at hvis der er mere personligt, så kommer I jo fat i mig i pausen, eller når vi slukker for kameraet i den sidste del. Yes. Så det her slide er det, hvad man på godt dansk kan kalde et busy slide. Men grunden til, at jeg alligevel har taget det med, fordi jeg synes, det er lidt fascinerende, hvordan historien alligevel har indflydelse på, hvad for noget behandling, der er tilgængeligt, og hvad vi gør. Det var jo mange år siden, James Parkinson han beskrev Parkinsons sygdom, men allerede længe før han beskrev, at der var en gruppe af hans patienter, der egentlig havde noget, der lignede hinanden, så var det jo allerede, at man beskrev den her slags symptomer, og man behandlede dem også. Så ham, der hed Charcot, begyndte allerede dengang at bruge forskellige mediciner, som ligner det, man også kan bruge ved Parkinson-medicin i dag. Så længe før, at man egentlig beskrev, at det hed Parkinsons sygdom, så begyndte man faktisk at behandle med noget medicin. Det var først længe efter, at man beskrev sygdommen, at man fandt ud af, at det faktisk handler rigtig meget om dopamin. Og nu har I hørt rigtig meget om dopamin allerede, og det er også det, som er vigtigt i en grundlæggende behandling af Parkinson, fordi at det er meget koblet op på dopamin, når man bliver dårlig til at bevæge sig, når man får de her bevægehæmninger, som Parkinson giver. Det, som egentlig den her historie, sådan en linje egentlig skal vise lidt om, det er også, at når vi bliver dygtigere i vores forskning, når vi bliver dygtigere sådan grundlæggende, så får det faktisk så bliver det reflekteret i behandlingen.
Og der synes jeg det med, at da man fandt dopamin, og man fandt ud af, at det var på dopamin, der manglede i hjernen hos dem, der fik de her symptomer, vi kalder Parkinsons sygdom, altså gik der ganske få år, og så blev der lavet noget medicin, som kom på markedet, og som man kunne få. 61 blev de første patienter behandlet. Jeg ved, at det var efter 1970, at de kom til Danmark, fordi at jeg snakkede med Henning Pakkenberg, som var professor på Bispebjerg, eller på Hvidovre før, lige da han var ved at gå meget af, da jeg startede. Han var en ældre herre. Måske har nogen af jer hørt om ham eller mødt ham, men han var den, der rejste til Japan og hentede det første levodopa-piller op til Danmark og kunne beskrive, hvad det betød. Og det han beskrev, som I også ved, det er, at levodopa er det mest effektive stof, vi har mod Parkinson og de her motoriske symptomer, der er. Man bliver også rigtig meget bedre til, hvad der foregår i hjernen rent anatomisk, og hvordan nogle bestemte områder påvirker hinanden. Det er sådan, at når der er aktivitet i et område, så påvirker det aktiviteten i et andet område, som styrer bevægelserne. Og når vi mangler dopamin, så går denne her aktivitet i stå. Man får ikke sat bevægelserne i gang, når man mangler dopamin. Og det med at finde ud af, hvor det foregår, det bliver man rigtig meget klogere på, også i løbet af 80'erne, og man begynder så at udvikle Deep Brain Stimulation, DBS, som er den her neurokirurgiske behandling af Parkinson, som også går ind i det system, hvor dopamin virker. Det kommer jeg tilbage til. Yes. Nu skal jeg gå den rigtige vej. Noget af det, som I måske også har været opmærksom på, det er, at i de senere år, så begynder man også at snakke rigtig meget om den tid af sygdommen, der ligger, før man faktisk begynder at få rysten eller få langsomme bevægelser, og kan få en rigtig klinisk diagnose. Nogle mister lugtesansen længe før man egentlig begynder at få det, vi kalder Parkinson-symptomer, de motoriske. Andre får andre symptomer, man kan få forstoppelse, man kan få depression, man kan få andre symptomer, inden man egentlig begynder at få nogle symptomer, hvor lægen siger, nå ja, det kan da godt være, det er Parkinson. Og i den her, det vi kalder en prodromal fase, der har vi jo ikke behandling. Det forskes der masse i, blandt andet laver de rigtig meget forskning i Aarhus for tiden, hvor man kigger på, hvad gør man her tidligt i de her faser. Det, som er vigtigt, når man får diagnosen Parkinson, det er, at det også betyder noget, at man gør noget. Og noget af det, der er vigtigt, at man gør, det er, at det er vigtigt, at man bevæger sig fysisk, og at man faktisk lærer noget omkring at håndtere sin sygdom og leve med den. Det er ikke mig, der skal fortælle jer om det. Der tror jeg, det er rigtig vigtigt at kommunikere, og at vi alle sammen igen er forskellige. Og så skal man begynde med noget medicinsk behandling på et tidspunkt. Da jeg læste medicin, og da jeg begyndte at arbejde med Parkinson, der fik man altid at vide, at det er måske nogle enkelte, der har hørt det også, at man skal vente så længe som muligt med medicinen for at undgå bivirkninger. Det siger vi ikke i dag. I dag siger vi, at man skal starte med medicinen, når der er et behov. Så i det øjeblik, man får nogle symptomer, der begrænser ens hverdag, så skal man starte behandling. Og så starter man jo med tabletter, og så kan man få den her avancerede behandling senere. Så vi stiller jo diagnosen ud fra de her, det her det er sådan en engelsk video, en lærebogsforfatter, der har taget det her, viser, hvordan man undersøger en med Parkinson. Det er jo med nogle langsomme bevægelser, man kigger efter stivhed i kroppen, når man ser, om der er rysten. Og det er grundsymptomerne, der giver diagnosen. Og vi ved også, at det grundlæggende, der sker i forhold til de symptomer, der giver diagnosen, det er, at man mister nogle nerveceller, der laver dopamin, og man får nogle helt bestemte misfoldninger af nogle små proteiner i hjernen, som hedder alfa-synuklein, og som er med til at gøre, at cellerne de går til grunde. Det er noget af dem, der arbejder tidligt, altså med de tidlige faser af sygdommen, kigger rigtig meget på nu for at se, kunne man faktisk få ændret noget på det, sådan at man kan begrænse udviklingen af sygdommen. Det er jo også det, som der ligger i den der teori, der kom for 20 år siden nu, hvor Braak han sagde, at Parkinsons sygdom begynder faktisk ikke oppe i de her basalganglier, som vi arbejder med, de dybe kerner. I virkeligheden så sker der noget længe før, som i det vi kalder det prodromale, hvor man har nogle symptomer, uden at have fået de symptomer, der giver diagnosen Parkinson. En af mine helte i det her, en der hedder Andrew Lee, som er professor i London, som jeg besøgte, da jeg var Ph.D.-studerende, han sagde, han er sådan lidt gammel og konservativ, og sådan lidt, er det nu også rigtigt? Er det nu sådan, at man skal til at stille diagnosen Parkinson, inden man begynder at få de her kernesymptomer, vi kender, rysten og langsomhed?
Måske er det i virkeligheden sådan, at neurologerne bare slet ikke er gode nok til at opdage de her motoriske symptomer meget før de kommer. Vi plejer jo at sige, at før neurologen overhovedet kan se, at der er noget galt, før man kan mærke sin langsomhed, før man kan se rysten, jamen så har man allerede mistet halvdelen af de nerveceller, der laver dopamin, fordi det sker, man har sådan en buffer, og vi vil jo gerne blive gode til at se det inden. Så han lavede samarbejde med Ray Kennedy. Er der nogen af jer, der er fodboldfans? Fordi Ray Kennedy, han er en gammel Liverpool-stjerne, og hjemme hos mig, der er der i hvert fald nogen, der er meget begejstret for Ray Kennedy, eller var. Og han blev patient hos Andrew Lees. Han fik Parkinsons sygdom, og han kontaktede Andrew Lees og sagde, vil du hjælpe mig? Og det de gjorde, det var, at de lavede en bog sammen. Og Andrew Lees, han tænkte, hvornår startede det her egentlig hos Ray Kennedy? Og så begyndte han at se på de gamle fodboldkampe. Og det er Ray Kennedy, der scorer her. Og så kan I se ham løbe bagefter. Og så kan man faktisk se, at han har en lille smule asymmetri, når han bevæger sig faktisk, i de der fodboldkampe. Det vil sige, hvis man kigger godt nok efter, ifølge Andrew Lees, kan man faktisk se en ændring i bevægemønstret allerede længe før Ray Kennedy holder op med at være professionel fodboldspiller, og faktisk kommer det ret tidligt også det motoriske. Yes. Så det sidste, jeg vil sige, før jeg begynder at snakke om det, vi mere kalder det avanceret behandling, er, at jeg synes ikke, jeg kan komme her i dag uden at sige, at der jo er lavet om i de sidste par år på de diagnostiske retningslinjer, kliniske retningslinjer for behandling, hvor man siger, jamen faktisk er det sådan, at når man får Parkinson, så skal man ikke igennem det her med først dopaminagonister, så levodopa, og der er nogle helt bestemte beskrivelser af, vi har kørt nogle bestemte algoritmer i mange år, hvor man siger, hvordan man bør behandle Parkinson. I dag er man sådan trådt et skridt tilbage ud fra den viden, der er opsamlet gennem de sidste 20 år omkring både det, vi kalder dopaminagonister, det er altså sådan noget som ropinirol og pramipixol, kender I måske også som Cifrol og Requip, eller MAO-B-hæmmerne, det er det, der også hedder Acilect, Rasagelin, og så levodopa, som jo kommer i Sinemet og Madopar og Stalevo, hvor det er fuldstændig rigtigt, at der ligger så Comtess med, som er en ekstra medicin, der gør, at den skal holde lidt bedre. Så i dag siger man faktisk internationalt, at man kan vælge hos en, der kommer ind og er nydiagnostiseret, og sige, jamen, når man får den her diagnose, så skal man, ud over det der med, at man skal få at vide, at det er godt at bevæge sig, og man skal lære lidt om sygdommen, så skal man også få at vide, at det er godt at få medicinsk behandling, når du har brug for det, for at have et godt funktionsniveau. Man kan vælge at starte med de her 3 ting. Man kan vælge, hvilken en, der passer bedst. Og det er i hvert fald nyt i forhold til, hvad man gjorde for få år siden, hvor man sagde, at man skal vente med levodopa, fordi man er bekymret for, at der kommer svingninger i effekten osv. Så det er bare en lille. Og så den her, Martin, der løber op i det her løbebånd, det var fordi, vi lavede faktisk for nu er det mere end 11 år siden, vi lavede det her lille træningsprojekt, hvor vi kiggede på nogen, der havde Parkinsons sygdom i forskellige faser de var relativt langt hen i sygdomsforløbet. Den her UPDS, vi måler på, den var relativt høj, så de havde mange symptomer. Og det at kunne træne og være i et træningsprojekt, selvom det kun var 8 uger, det havde faktisk en markant effekt på symptomerne. Så det skal vi huske igennem alt det her. Yes. Nå, så til det avancerede. Hvornår kalder vi det avanceret? Det er noget, der diskuteres. Der bliver lavet sådan hele publikationer om, hvornår noget bliver kaldt avanceret. Men i hvert fald helt grundlæggende er det, når man ikke kan have det godt med at spise tabletter sådan et fornuftigt antal gange om dagen. Når man er oppe i at skulle tage medicin hver anden time, så er det avanceret. Mange vil sætte en grænse på sådan omkring 5 gange i døgnet. Hvis du skal ud over 5 gange, så begynder vi at sige, at der er så store komplikationer i forhold til svingninger, at vi begynder at kalde det avanceret. Det, der hedder kompliceret, det er måske noget andet. Det er, hvor man mere siger, er det nemt at behandle med den her medicin, eller er det ikke så nemt, fordi der er andet end langsomhed og rysten og stivhed i kroppen. Måske er der nogle andre ikke-motoriske symptomer, som er mere besværlige at have med at gøre, som vi behandler på en anden måde. Man skal bare huske at have det hele med. Men i dag koncentrerer vi os rigtig meget om det motoriske. Fordi det er jo det, som de her pumper og DBS primært går ind og behandler. Et lille indspark hjemme fra os. Vi har den her lidt relativt store klinik, hvor der kommer mange med Parkinsons sygdom. Og det er også fordi, vi har set så mange med forskellige udgaver, var jeg lige ved at sige, af Parkinsons sygdom, at vi kan sige, at vi ved
vældig godt, at det kan man have på mange forskellige måder. Noget af det, der er vigtigt, og grund til, at jeg har taget det med, er, at hvis man skal have en avanceret behandling, er det vigtigt, at det foregår i et multidisciplinært team, at man har en teamstruktur. I ved alle sammen, hvor meget det betyder, at der også er en sygeplejerske, når man for eksempel skal have en pumpe til at fungere. Det er vigtigt, at man husker at blive vurderet også hos en ergoterapeut eller en diætist i forhold til, hvis man har et vægttab. Det er vigtigt at tale med en neuropsykolog i forhold til vurdering af det kognitive. En talepædagog i forhold til, at der kan komme talebesvær ved nogle af behandlingerne, eller også bare på grund af Parkinson. Og der vil jeg sige generelt, er det jo sådan, at når man snakker om bivirkninger og komplikationer til behandling ved Parkinsons sygdom, uanset hvilken vi taler om, så er det jo meget svært at skille udvikling af sygdom fra bivirkninger, i hvert fald i nogle af tilfældene, ikke? Men vi skal jo tage det hele med. Nu står der foniatri. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ikke lige har mødt det ord før, men en foniater, vi bruger det rigtig meget hos os, og det er fordi, det er en øre-næse-halslæge, som har specialiseret sig i at kigge ned i svalget, og er rigtig god til at vurdere noget omkring synkefunktioner. Vi har kigget, hvor man så kan kigge på, hvad er problemet omkring, også ved Parkinson, der kan der være masser af synkeproblemer. Ja, godt. Så nogle af indikationerne for det her avancerede motoriske stadium, det er noget, vi kan se blandt andet hos en af vores, som en, der har været sød at være med til det her. Skal vi se, skal lige sætte den i gang. Her kan I se en, som blev vurderet til DBS på det her tidspunkt. Og det vi kan se, når man begynder at få problemer med medicinen og sammen, det er jo, at det går ikke ned. Jeg tror, det var dig, der beskrev, at det kunne ikke rigtig nå sammen medicinen, at det kommer ligesom der kommer det, vi kalder wearing off, at medicinen kan ikke helt nå fra den ene dosis til den anden, så begynder man at få symptomer. Når man så skal op i dosis, kan det være, at man faktisk begynder at få lidt af de her overbevægelser eller dyskinesier, som jeg også kan se hos den her herre, både når han sidder lige så stille, og når han går. Dyskinesierne kan også blive mere markante, som I kan se hos den næste, som har lidt mere tydelige af de her overbevægelser. Så de her fluktuationer, som I også kan høre det blive kaldt, og dyskinesier, altså overbevægelserne, det er jo noget, der kommer på grund af bivirkning til medicin. Men det kommer jo mest af alt, fordi man er blevet mere syg af sin Parkinson, og derfor ikke tåler medicinen lige så godt. Ja. Så det har jeg taget fra Dag Nyholms publikation. Dag Nyholm var jo ham, der opfandt duodopa oppe i Sverige, hvor han begyndte at bruge det i sin gruppe i Uppsala, nord for Stockholm. Og han har lavet den her, som jeg synes egentlig fint beskriver det her motoriske omkring, at i tidlig fase af Parkinson, der har man jo egentlig, mange oplever egentlig, at medicin virker vældig, vældig godt. Man kan faktisk med få tabletter om dagen få en meget bedre funktion. Og måske, jeg har da mødt nogen i verden, som siger, jamen jeg føler mig næsten rask. Det er der nogen, der oplever. Ikke alle, men der er nogen, der oplever en vældig, vældig god effekt af medicinen. Under alle omstændigheder er det stabilt i starten. På et tidspunkt så begynder der at komme det, vi taler om, med de her svingninger, og det har noget at gøre med, at hjernen ikke kaperer den medicin lige så godt. I starten har man jo nerveceller, der laver dopamin, som kan opfange noget af det levodopa, der bliver givet, og som kan være med til at styre, hvordan det bliver brugt i hjernen og leveret videre. Og når man bliver mere syg, så mister man jo stille og roligt desværre flere nerveceller, og det betyder også, at den her buffer og den her kapacitet i forhold til styreniveauet bliver dårligere. Og det betyder så, at man får de her svingninger. Man kan jo diskutere, hvordan og hvorledes, fordi I har sikkert mange af jer prøvet at få at vide, jamen, så skal man tage medicinen hyppigere, for det er en måde at prøve at omgå de her svingninger på. Og på et tidspunkt bliver det selvfølgelig fuldstændig uacceptabelt at skulle tage medicinen hele døgnet hver anden time. Det man skal huske, når man skal vurdere, hvornår man skal overveje en avanceret behandling, og hvad man skal overveje, det er jo nogle af de andre ting, der kan komme, som er dels sygdomsrelateret, dels bivirkningsrelateret. Man kan være uheldig at være en af dem, der får impulskontrolforstyrrelser. Det er noget, vi ser mest hos dopaminagonisterne, hvor man simpelthen måske kan få
En af impulskontrolforstyrrelser er ludomani, hvor man kan pludselig få en trang til at spille, man ikke har haft før. Der kan være forskellige måder der. Man kan få forstoppelse, man kan begynde at få nogle kognitive forstyrrelser, der kan være besværlige, blandt andet i forhold til DBS. Man kan udvikle hallucinationer, som jo ikke er heldigt i forhold til høj dosis medicin, og særligt ikke dopaminagonister. Der er forskellige ting, man kan udvikle, som ikke decideret handler om udelukkende, hvad er der af effekt på motorikken af medicin. Det skal man tage højde for, når man vælger, hvilken avanceret behandling man skal have frem til. Men altså, budskabet er i hvert fald, at man skal jo have en behandling, som giver en god, stabil dagligdag. Det her, det var det, der blev publiceret fra den europæiske neurologiske akademi, den gruppe, der har med bevægeforstyrrelser at gøre, hvor man går ind og kigger på, hvad er der egentlig, der ligger af evidens. Vi kan jo rigtig godt lide at lave evidensbaseret behandling, hvor vi ved, at det vi faktisk gør, er blevet vist, at det virker, og at det er godt. For ellers risikerer vi jo at gøre noget. Man kan jo ikke gå ud og sige, jeg tror, det her virker, nu gør jeg det. Fordi der var en person, det virkede på, nu prøver jeg det også hos dig. Fordi så virker det nok også hos dig. Sådan kan vi jo ikke arbejde. Vi bliver nødt til at arbejde ud for, at der bliver samlet evidens i en større gruppe. Og det, som de her farvekoder, de viser, det kan I nok ikke se, men det er den her mørkegrønne, det er den, der er opsamlet mest evidens i forhold til, og det er DBS, altså Deep Brain Stimulation i hjernen. Og det er jo ikke så mærkeligt, at man har været meget grundig med at opsamle så meget som muligt her, fordi netop ved DBS er det jo en større risiko, man løber, og man skal vide, at man går ind og laver en ny behandling, kom her i løbet af 80'erne og 90'erne, så tænker man, nu må vi se, om den her nye behandling virker. Og ved nogle af de her pumper er der de her lysegrønne farver, hvor man også kan sige, der har man nogen evidens. Og det vil jeg lige komme ind på. Ja. Første, vi snakker lidt om, det er DBS. Og det man kan sige, jeg bare lige vil kort sige med det her slide, det er, hvorfor pokker virker det? Ikke? Hvorfor er det, at det virker på ens symptomer, hvis man får lagt en elektrode ned i hjernen, som stimulerer med noget strøm et bestemt sted? Jamen det virker, fordi man går ind i det område, hvor dopaminmanglen gør, at der ikke bliver sendt de rigtige impulser videre. Så når man så går ind og ændrer på det, så kan man normalisere det output. Så når man mangler dopamin, så er der sådan nogle bølger, der kommer i nogle bestemte kerner, i den kerne, der hedder STN-kernen, hvor vi lægger den her elektrode, når man får DBS. Og de her bølger, der er beta-oscillationer, som er sådan ikke er, hvis man ikke har Parkinson, det kommer, fordi man mangler dopamin. De kan så brydes af den her stimulation, og så kan man normalisere output, som om man havde haft den dopaminmængde, man skulle have. Det er derfor, DBS gør, at man kan tage så meget mindre medicin, som man kan, så man i nogle enkelte tilfælde helt kan stoppe med at tage medicin. De her beta-oscillationer, de bliver også bedret af levodopa. De bliver også bedret af medicinen, måske i nogle lidt andre steder i det her frekvensspektrum. Må jeg gå på det? Det må jeg gerne. Det her, det er det vi kalder en elektrode. Det vil sige, det er sådan en lille ledning, og den er under 1,5 mm i diameter. Og det, jeg holder her, der, som er uden for mine fingre nu, det er cirka det, der er inde i hjernen. Så man får altså en elektrode i den ene hjernehalvdel, og en i den anden. Og hvis vi skal pege, hvor vi er henne, så er det herinde. Altså inde i midten af hovedet. Man bliver ikke skåret op hele vejen, så det her stykke her, det sætter man ind i hjernen over et hul, som det bliver beskrevet. Og så under huden tunneler man en kabel ned til brystet, hvor der sidder en pacemaker, og den ser sådan her ud. Der er lidt forskellige producenter. Nu har jeg vendt den over, så man ikke kan se, hvilken producent der er, men størrelsen er nogenlunde det samme. Den sidder her uden på musklen, under huden, og så sender den frem ud til hjernen. Det er en genopladelig enhed, og den skal oplades 1-2 gange om ugen i en time til halvanden. Det er afhængig af, hvor meget strøm man bruger. Det kan give lidt mere på udstyret i pausen. Nu sprang jeg straks ned til det der slide omkring, hvordan man opererer, fordi vi gør det faktisk lidt forskelligt i Aarhus og København nu, hvor man kan gøre det på 2 måder, som er begge dele er brugt mange steder. Altså man kan gøre det, måde du beskrev det på fint, med at man
er ikke helt bedøvet, men at man medvirker lidt undervejs. Man sikrer dels med, det jeg har illustreret med den der, hvor man kan måle, lave sådan nogle neurofysiologiske målinger af, om man er det rigtige sted. Man kan simpelthen måle inde i hjernen, hvordan ser det ud her, er vi i den rigtige kerne, og så tjekker man, at det ligger rigtigt. Det, som vi er begyndt på i København at gøre, det er at sige, at vi mener, at de MR-scanninger, vi laver op til operationen, er blevet så gode, og vores udstyr omkring operationen er blevet så stabilt, at vi kan sige, at når vi så har den MR-scanning inde, så kan vi uden at patienten er vågen, lægge elektroderne ind ud fra MR, og så det man gør under operationen er, at man laver en ny scanning undervejs, inden man vågner, og får lavet et nyt billede for at sikre, at elektroderne ligger rigtigt. Så det er, begge dele er, noget man gør rundt omkring i verden. Man startede med at lave den her måde, hvor man måler grundigt, og det har vi også brugt i København indtil et års tid siden. Ja. Nu er jo, vi opererer i Danmark, men der er jo opereret flere 100.000 på verdensplan, så det er jo sådan en global behandling, og det der med at behandle enten halvdelen i lokal bedøvelse, eller vi opererer i fuld bedøvelse, det ser vi også andre steder i verden, så vi har masser af rigtig god videnskab og gode placeringer, både i fuld bedøvelse og i lokal bedøvelse. Ja, det vi gjorde i forbindelse med, at vi skiftede, var faktisk, at vi gik ind og lavede det, der hedder et systematisk review, hvor vi simpelthen scanner alt, hvad der er publiceret omkring de her områder med de her behandlinger, for at se, er der nogen, der har kunne vise, der er også nogen, der har sammenlignet det nemlig, og der har man ikke kunne vise forskel på de to måder i forhold til effekt. Man har faktisk vist, at de fleste, der gennemgår operationerne, de kan bedre lide at være bedøvet. Mærkeligt nok. Men det, der man ikke har fundet ud af endnu, der ikke ligger data på, det er faktisk langtidseffekt af, at man har lavet det om. Det har vi faktisk ikke. Så det her ud fra, nu skal lige se, de her, der faktisk kunne blive kandidater til at få DBS, jamen det er jo, at man primært skal have haft god levodopa-effekt. Altså hvis det er sådan, at man nu har været uheldig at have en form for Parkinson, hvor medicinen bare virker utrolig dårligt, jamen så ved vi faktisk, at desværre så virker DBS også dårligt. Og det har noget at gøre med det der kredsløb, jeg snakkede om før, at det er lidt det samme, som dopaminkredsløbet er. Bortset lige fra med rysten, fordi at rysten eller tremor, der ved vi, at DBS virker bedre end medicin. Og det har noget at gøre med, at tremor ikke på samme måde er decideret dopaminafhængigt på samme måde som langsomhed og stivhed. Tremor eller rysten, det kører lidt ikke kun på dopamin, men også nogle andre ting, og derfor kan man faktisk gå ind og gøre det bedre med strøm. Man skal have en svingende medicineffekt, man må ikke have demens, man må godt have kognitiv påvirkning, man må godt føle, at man ikke kan det, man kunne før, men man må ikke have en Parkinson-demensdiagnose. Man må ikke have en svær depression, men man må gerne have en depression, der er velbehandlet. Det er bare for at sige, der er mange visser om, men vi undersøger alle, der bliver henvist til en mulig operation meget, meget grundigt, som du sikkert også beskrev der fra Aarhus. Og det, som man kan sige, det er faktisk en fordel at blive opereret, når man er lidt yngre. Det tror jeg ikke kun gælder DBS ved Parkinson, det tror jeg gælder absolut alle operationer i hele verden, at det er nemmere at få gode resultater, hvis man er ung og frisk, end hvis man ikke er det. Men det er i hvert fald også vist. Vi siger, at man skal have været syg i mere end 4 år, og det har noget at gøre med, at man ligesom skal have været sikker på, helt sikker på diagnosen, helt sikker på, at det her det er en nødvendig behandling. Det er jo bare et eksempel på, hvordan vi kan se, når man har fået DBS. Det har fået af Sten, vores anden DBS-specialistsygeplejerske, som har sendt nogle billeder. Der kan man se hos en af dem, der er opereret hos os, hvordan vi kan kigge. Det her det er sådan en tværsnit af hjernen, af hovedet, hvor vi så kan se her, det er Anders, som vil bedre beskrive mig, men man kan simpelthen se, hvor det er, at elektroden er beregnet til at ligge. Skal jeg sige noget? Ja, det må du godt. Vil jeg gerne høre lidt om det? Jo, det kan jeg godt forstå om. Hvis man kigger på det her billede der, så kan man se, at der er sådan en grøn linje, det er elektroden, og den ligger nede i den her grønne cirkel. Det er det område, som Anne-Mette fortæller om, der vi forkorter STN.
Og det er der, vi gerne vil sætte strøm. Nu skal I se, der er sådan 4 platter på selve den grønne elektrode. Måske det knap ane, men det siger også noget om, hvilken kontakt skal vi vælge. Det var alt det testeri, som Per fortalte om det tidligere. Hvilken kontakt er den bedste, og hvor har man bedst effekt? Det gør os lidt mere i stand til at sige, hvordan skal vi justere det her. Fordi der er mange måder, man kan justere det her på, og der er rig mulighed for at prøve at justere sig ud af symptomer og ud af potentielle bivirkninger, der måtte være til behandling. Der er lavet sådan nogle, det vi kalder kontrollerede studier, hvor man kigger på, hvordan virker stimulation i forhold til medicin. Og der har man vist, at der er en god effekt, som at hvis nu man siger her, at inden operation, der hvis man har nogle af jer måske prøvet at få lavet, i hvert fald jer, der har fået avanceret behandling, har sikkert prøvet at lave det, vi kalder en levodopa-test. Altså hvor man siger, at man kommer ind uden medicin, og så får man en ordentlig dosis medicin, og så ser vi, hvad er forskellen. Hvor meget virker det her levodopa faktisk. Og hvis man har haft et respons, i gennemsnit dem, der blev opereret i den her store undersøgelse, havde en respons på 60% på medicinen. Og der kan man så se, at efter operationen, så virker selve operationen med stimulation uden medicin til en bedring med 52%. Og det er bare et eksempel. Det, der sker med, som er sådan virkelig det grundlæggende i forhold til, at operation eller stimulation virker, er, at det går ind i stedet for medicin. Så det gør, at man kan reducere sin medicin ret meget, og det er det, som er selve effekten. Det er derfor, man undgår bivirkninger til medicin efter en operation. Det er fordi, man kan ligesom sætte dosis meget ned, antal gange man spiser medicin meget ned, og derfor får man ikke de her svingninger og de her dyskinesier, de overbevægelser på grund af medicin. Hvis man for eksempel vi har også opereret en gang, som havde mange hallucinationer. På grund af medicinen, så fjernede vi medicinen, og hallucinationerne forsvandt, og han kunne så blive opereret, og så kunne han slippe for de her hallucinationer til medicin. Det er jo primært de motoriske symptomer, vi går efter, når vi opererer, og vi ved, at der sker en forbedring af dem, men der sker også en forbedring af det, vi kalder de ikke-motoriske, de non-motoriske symptomer. For eksempel, et eksempel er, at søvnen bliver bedre, hvis man går ud og laver nogle spørgeskemaer omkring, hvordan sover du efter en operation, så vil mange synes, at de sover en hel del bedre. Hvis man laver en søvnundersøgelse inde i en søvnklinik og ser, hvordan ser det ud inde i hjernen, mens man sover, så sker der egentlig ikke nogen ændring, men man har en subjektiv bedre søvn. Det har formentlig noget at gøre med, at man får behandling om natten. Mange af de her, der har fået deep brain stimulation, har jo ellers ikke haft behandling om natten. Så er der jo den kedelige side af sagen, og det er, at man løber en risiko. Når vi snakker om hjerneoperationer, så snakker vi jo dels om det, der hedder komplikationer. Det vil sige komplikationer til kirurgi, at man kan få en blødning, at man kan få en infektion, at man kan få et brud på selve det der grej, der bliver lagt ind. Man kan også få bivirkninger til stimulationen lidt på samme måde, som man kan få bivirkninger til medicin. Så hvis andre skruer rigtig højt op for noget stimulation, så kan man godt få dyskinesier af stimulationen også. Så det handler om, når man er opereret, at man faktisk finder ud af den perfekte sammensætning af medicin og strøm, altså stimulation. Og det gør så, at man kan finde den rigtige behandling, der giver så få bivirkninger som muligt. Og at man kan få en stabil effekt. Vi lavede sådan en langtidsopfølgning her for ikke så længe siden, for at se, hvad sker der så, når man er opereret efter mange år. Da jeg kom på Bispebjerg i 99, så blev jeg spurgt, om ikke jeg ville med til at starte det op med operationerne og lave en PhD omkring opstarten der. Og så har vi så kigget på de patienter, vi begyndte at operere dengang, og fulgt op og sagt op til 15 år efter, hvordan er det gået. Så man skulle for at være med i den her opfølgning, skulle det være gået mindst 8 år efter operationen. Det er sådan, at tidshensyn, så vil jeg ikke gå sådan meget dybt ind i det, men jeg vil sige, at det bliver ved med at virke. I kan se her på medicinklodserne herover, at baseline det er før operation, der får man gennemsnitligt, hvad der svarer til 1000 mg levodopa i medicin, og efter de her 8-15 år, så får man stadigvæk kun lidt over halvdelen.
Det vi lærte i de her første år med DBS, det var, at det ikke er en fordel at fjerne al medicinen altid. For dopamin har ikke kun en effekt på det rent motoriske. Dopamin har også en effekt på humør. Dopamin har også en effekt på koncentration og andre ting, hvor hvis man fjerner det hele, så kan man faktisk opleve at mangle dopamin rigtig meget. Selvom man ikke ryster, selvom man ikke er langsom. Så det er ikke kun vores center, men det tænker det er mange centre, der har fundet ud af, måske skal man ikke have det som mål at reducere medicinen maksimalt lige efter operationen. Man skal finde den korrekte blanding, kan man sige. Og det er det, vi arbejder på nu. Den måde, vi arbejder med det. Yes. Det tror jeg bare, jeg vil bare springe lidt over her. Og så går til pumperne nu. Er der nogle spørgsmål lige til DBS, rent teknisk her nu? Nej, det er bare klart. Yes. Så det der er med pumper, det er, at vi har jo oplevet, da der kom apomorfin, så kom der duodopa. Det kom næsten samme sted, tror jeg næsten. Jeg er ikke helt sikker. Og de har vi haft i mange år i virkeligheden. Og så i de senere år er kommet Lesigon, som er ligesom duodopa, det kommer tilbage til, bortset fra det, som du siger, det er Stalevo på pumpe, og ikke Sinemet på pumpe. Man kan sige, den primære fordel ved Lesigon, hvis man tåler det, det er jo, at pumpen er meget mindre. Eller det kan Anders vise. Så selve det, og man skal gå rundt og bære medicinen i, fylder ikke lige så meget. Der er nu er det her slide, det er fra en publikation, som er relativt ny, hvor man så egentlig har sagt, at vi har både det her LCEG, som er duodopa, vi har den anden herovre, LECEG, som er det, vi kalder Lesigon. Så er der denne her nede, som er apomorfin, og så de her to, for der er faktisk to forskellige. Der er kun en, der er tilgængelig i Danmark nu, men der er også en anden udgave af denne her kontinuert subkutan levodopa. Og de har sådan helt overordnet alle sammen effekt. Ikke? Og det er ikke, der er aldrig lavet nogen undersøgelser, der kan vise os præcist, om den ene er bedre end den anden. Så derfor så bliver det meget spørgsmål om at gå ind på, hvad er det for nogle forskellige profiler, der er omkring bivirkninger og de enkelte effekter af de forskellige medicin. Men det kommer jeg lidt tilbage til. Skulle vi vise lidt omkring den nu allerede? Ja, så den ene type pumpe, kan man sige, det er jo en hvor man får indopereret den samme maveskinne. Så det stykke, der er her, det er det, der er uden på huden. Man forestiller sig, at maveskinnet er her, så hænger det her udenfor. Og alt det her, det er altså det, der er inde i mavesækken, så det der er på den anden side af den plade her. Og det var det, jeg fint fortalte om. Det her, det går jo så ind i mavesækken, og så går det her stykke ud i tolkningersarmen og tyndtarmen. Og det er derude medicinen optaget. Og så findes der to typer pumper til den model. Sådan lidt firkantet sagt. Den ene, det er levodopa og brugbehandlingen, og det er flydende levodopa, det vil sige, det er flydende Sinemet eller Radopar. Og den anden behandling, og psykologen er lige snart høre, man har taget lige med skinner, men den anden, den ser sådan her ud. Og selvfølgelig kan man se, at der er forskel i pumpestørrelserne, men der er altså nogle patienter, som ikke tåler interferon, og derfor hvad det der bruger Europa, de kan i virkeligheden sidestilles, hvis man kun tåler begge dele, tænker jeg. Ja. Så det er den, der kører med en EEG-sonde, og så kunne jeg lige kort vise den ene model, jeg har med af de der pumper, der kører med noget subkutan, som det hedder, altså i underhuden. Man forestiller sig, at man har en pumpe på, og det her, det er altså der er en lille hvad det hedder, plastiknål, som sættes ind i underhuden, og så kører medicinen ind i underhuden. Om pumpen ser sådan her ud, eller om den ligner noget, der minder om en dobbelttyk mobiltelefon, og nogenlunde samme størrelse som mobiltelefonen, det er sådan set ikke fedt. Jeg foreslår, at, fordi nu er der jo egentlig pause, ikke også? Så jeg foreslår, at altså det, jeg har mere omkring de forskellige, det er noget omkring, hvad der ligger egentlig evidens på de forskellige pumper nu.
Også en lille smule, hvis vi når det omkring noget, hvad der kommer måske i fremtiden. Men jeg forestiller mig, at vi holder pause, ikke også? Og så kommer vi tilbage, og så gør Anders og jeg det lidt sammen. Så der kommer lidt evidens, og så viser Anders pumperne igen. Er det ikke en god plan? Så er der kaffe nemlig. Velkommen tilbage efter pausen. Vi begynder så småt igen. Jeg håber, I har fået spist noget af den kage, der var derude. Vi fortsætter med at oplægge en lille halv times tid endnu, og så kommer der nogle spørgsmål, eller mulighed for at stille spørgsmål bagefter. Så værsgo. Det, vi har snakket om, det var at tage pumperne sådan lidt efter en efter en, og så vil Anders vise lidt undervejs. Så det er ikke, hvad skal man sige, fordi der er nogen speciel grund til, at man lige tager, jeg lige har taget den her rækkefølge. Dog vil jeg sige, at traditionelt var det, i hvert fald nogle år tilbage siden, at man valgte apomorfin før duodopa, hvis det var muligt, fordi det var et mindre indgreb. Men det tænker jeg egentlig ikke, at vi tænker så meget som mere. I forhold til apomorfin er jo en dopaminagonist, og apomorfin kan man både få som en injektion, hvor man ligesom giver sig selv en lille sprøjte, ligesom en insulinpen eller sådan noget. Jeg tror, Anders har nogle med, men man kan også få det som en pumpe. Mens Anders lige viser den så. Fordi apomorfin er i virkeligheden en agonist, men den er en lidt speciel form for dopaminagonist, som er mere effektiv end dem, man kan få som piller. Dem, I kan få som tabletter, de går ind på en bestemt gruppe af dopaminreceptorer, der hvor dopaminet ligesom sætter sig og påvirker hjernen, mens der man deler dem op i 1 og 2, og hvor de, man kan få som tabletter, de går på dopamin D2, så går den her, som hedder apomorfin, faktisk både på 1 og 2, og det betyder, at hvis I sammenligner med den agonist, man ellers får, så er det her meget mere effektivt. Det har den ulempe, at man kan ikke spise det som tabletter, man skal have det som den her subkutane nål, eller subkutan injektion, altså ind i huden. Ja? Så vil du vise mere, Anders? Og jeg kunne måske også lige vise, altså den her pumpe, det var altså den her model her med en lille plastiknål i underhuden. Ja. Og det andet her, det svarer jo lidt til en insulinpen. Altså man sætter en lille nål derude på enden, og så kan man prikke sig i maveskyld. Godt. På det tidspunkt, hvor man gik i gang med det her studie, der hed Toledo-studiet, der prøvede man faktisk at lave sådan et godt, randomiseret, placebo-kontrolleret studie, hvor man ville vise, at den her behandling virker. Og man begyndte med, man havde egentlig begyndt at bruge medicinen, men nu vil man ligesom vise, at det faktisk det giver mening. Og jeg ved, fordi vi var selv med, at det var også lidt et problem, fordi det virkede jo så godt i forhold til placebo, så det var sådan lidt besværligt det der med, at man var i en placeboarm. Men i hvert fald så kiggede man på det, der hedder off-time, altså den periode, hvor man har svært ved at bevæge sig. Det var det, de målte på i forhold til effekten af den her pumpe. Og man kiggede på placebo, det er jo det, hvor man får noget medicin, hvor man ikke ved, om det er det aktive stof, eller et stof, der ikke har aktiv virkning. Så man ligesom er blindet for, om man får noget behandling, der virker eller ej. Så mener vi, at man får en mere sikker vurdering. Det er jo sådan, at vi ved fra nogle studier, at hvis man har Parkinson, så er der en meget stor placeboeffekt. Det har noget at gøre med, at dopamin er jo noget, vi alle sammen sådan sender ud, afhængig af humør og afhængig af, hvad vi regner med. Det er et forventningsstof. Det vil sige, at hvis man forventer noget godt, så får man sådan en spike i dopamin i hjernen. Og det vil formentlig have noget at gøre med det, at det er sådan, at når man får en behandling, man regner med virker, så har det en stor effekt, hvis man har Parkinson faktisk. Så det er ikke så dumt at lave sådan et placebo-kontrolleret studie. Men det viste i hvert fald, at der var en klar nedgang i den her off-tid. De opnåede det mål, de gerne ville i forhold til at vise effekt. Der er også et lille billede af en, der har sådan en nål, subkutan nål. Den ligner vel egentlig meget den der levodopa subkutan nål, også i forhold til størrelse og så videre. Og man snakker om off-tid, altså hvor man har dårlig bevægelighed, og on-tid, hvor man siger, at man har god bevægelighed. Og så det, der hedder besværlige dyskinesier, altså hvor man har for mange overbevægelser til, at det er rart.
Jeg tænker, at de fleste vil mene, at at have en lille smule overbevægelser, det er okay. Det er bedre end ikke at kunne bevæge sig. Men at have nogen, der er sådan voldsomme, det kan blive meget handicappende, ikke? Så det er det, man kigger lidt på. Hvis man kigger på bivirkninger, så for at sige, det har effekt. Der er ikke nogen tvivl. Når man kigger på bivirkninger, så er der nok den hyppigste bivirkning er det, vi kalder noduli. Altså at der, hvor man har sat nålen ind i huden, kommer der sådan en irritation, som kan være svær at komme af med. Så man simpelthen får sådan nogle røde knopper og nogle hævelser i huden. Og vi har haft patienter, der har måttet stoppe på grund af, at der har været problemer med huden. En del har fået kvalme. Apomorfin er faktisk et stof, som gør, at man får akut kvalme. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men hvis man går ned og får noget kvalmestillende, hvis man nu bliver indlagt på hospitalet, og man har kvalme, og man skal have noget medicin mod kvalme, så får man faktisk noget medicin, der går imod dopamin. Så dopamin i sig selv giver kvalme. Så hvis man får den her medicin, som sådan giver det meget potent, så kan man godt få voldsom kvalme. Man kan få søvnighed, altså simpelthen rigtig sådan, nærmest umanerlig træthed, som også har fået nogen til at stoppe med behandlingen. Så det er nogle af de symptomer, man kan have som bivirkninger, som er hvad skal man sige, et af de udfordringer, der er lige præcis ved denne her behandling. Ved du, hvor mange vi har, der behandles med apomorfin nu? Ikke ret mange, vel? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Hvis man er kandidat til apomorfinpumpe, I kan se ham her, nu behøver jeg ikke at vise den video igen. Det var, han ville gerne, han var kandidat til DBS, det ville han ikke have. Han syntes, det var for stor en risiko at løbe. Så blev han kandidat til apomorfinpumpe, fordi det ligner hinanden. Så en, der kunne få DBS, kunne i princippet formentlig også få en apomorfinpumpe. Der er nogle ændringer, altså der er nogle enkelte ting, man skal tænke på. Man skal jo for det første have godt respons af apomorfin. Det er jo ikke det samme som levodopa. Man skal have de her fluktuationer, vi snakkede om, så der er en indikation for behandlingen. Det er mere følsomt i forhold til hallucinationer. Her får man jo medicin, der giver psykiatriske bivirkninger. Så hvis man allerede har det, så vil det være dumt at give en pumpe, der gør det værre. ICD og DDS, det er de her impulskontrolforstyrrelser. Der skal man ikke have for meget af, for det kan en dopaminagonist gøre værre. Man skal ikke have demens. Så er der ortostatisk hypotension, det med, at blodtrykket falder, når man rejser sig op. Det kan denne her medicin også forværre, og derfor så er det noget, vi undersøger også. Så er der det, vi kan kalde håndtering af pumpen. Og der kan man sige, der er det jo sådan et lidt elastik i metermål-agtigt argument, fordi det afhænger jo fuldstændig af, kan man selv håndtere pumpen? Har man en pårørende, der kan håndtere pumpen? Har man nogle sygeplejersker i lokalområdet, der kommer og håndterer pumpen? Så det vil være noget, hvor man kan sige, at man skal snakke sammen om det og finde ud af, hvad giver mening. Min personlige holdning er, at det skal ikke gå ud over folk, at de ikke er gift eller har en kæreste eller en partner, der har lyst til at styre en pumpe. Så må man finde ud af det på en anden måde. Men det er dog et fakt, at det er en lille smule mere besværligt, hvis man selv skal stå med det, og man faktisk er for dårlig motorisk til at kunne gøre det. Så det er jo under alle omstændigheder et praktisk problem, man skal håndtere. Yes. Så næste, det var denne her duodopa. Og her har jeg faktisk taget billede her, en tegning af en duodopa, den gammeldags, var jeg lige ved at sige. Den der, som blev opfundet op hos Dag Nyholm i Uppsala, hvor man har sådan en kasse med medicin. Levodopa fylder jo desværre. Man kan ikke sådan lige få det ned og til at fylde ingenting. Så det, som man har gjort her, det er, at man har taget, hvad der svarer til cinemet, og lavet det til en gel. Og den her gel, den bliver så pumpet ind med et pumpesystem. Så man har sådan et medicinreservoir, man sætter på pumpen. Og det er jo så den nederste del af den her kasse, som jeg viser her. Så den øverste del, det er selve pumpen. Og så er det jo sammensat sådan så, at det her, det vil være uden for huden. Så det her, det svarer nogenlunde til, at jeg har sådan en side. Sådan ser den ud. Den vejer inklusive medicin i underkanten af det. Og der er jo så forskellige bæremuligheder i form af vest eller
man kan have den i en strop, eller i en bæltetaske, eller. Yes. Der er også lavet nogle undersøgelser af, om hvordan den her duodopa virker. Der var de første undersøgelser der fra Sverige, hvor de viste, at de lavede sådan nogle af de her beskrivelser af, hvordan dopaminen var mere stabil i blodet. Og så har man så efterfølgende lavet igen sådan en randomiseret, kontrolleret forsøg, hvor man får en duodopa, eller man får vanlig tabletbehandling. Og det har man så kigget på her i forhold til hinanden, hvor man så får enten den ene eller den anden behandling. Her har man ikke givet sådan en blindet behandling, ligesom man prøvede med apomorfinen. Her får man ligesom, man ved godt, om man har en pumpe, eller man får tabletter. Det er lidt svært, det har de i hvert fald ikke gjort, at lave den der blinding. Så skulle man forestille sig, at man skulle, det ved jeg ikke helt, hvordan man skulle gøre, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det kan jeg godt forstå, at de har gjort på den måde. Så her sammenligner man pumpebehandling, hvor man får sin operation med en PEG-sonde. Der bliver lavet sådan en lille maveoperation, hvor man får lagt en sonde ind i maven, og så går medicinen gennem en indersonde igennem den ned i 12-fingertarmen. Det smarte ved det er, at man ligesom bypasser selve mavesækken. Der sker det, når man har haft Parkinson i nogle år, at mavesækkens funktion bliver lidt forstyrret, sådan at den der tømning, der sker, den kan godt blive forsinket. Hvis mavesækkens tømning forsinkes, så får man medicinen forsinket. Mavesækkens tømning handler også om, hvor meget fedt man spiser i et måltid. Det har lidt af betydning, hvad man spiser. Jeg passer altid lidt på med at sige det, fordi det er jo klart, at man skal huske at spise nok, og man skal ikke lade være med at spise protein, fordi at så mangler man virkelig protein til sine muskler. Man skal også få nok næring, men det er selvfølgelig medvirkende til, hvordan man optager medicinen, hvad man spiser. Det er også fuldstændig korrekt, at dopaminen er en aminosyre, som ligesom går ind og går i konkurrence med den protein, man spiser. Så det skal man selvfølgelig tænke over. Men så vil jeg sige, at det allervigtigste er at spise. Det bliver I nødt til at huske alle sammen. Så, men ikke, fordi alle med Parkinson bliver på et tidspunkt tynde. Nå, det de fandt ud af, da de lavede det der forsøg med duodopa, hvor man kigger på duodopa i modsætning til at tage Sinemet, det var, at man reducerede off-tiden rigtig, rigtig meget, og man reducerede også den dårlige on-tid med masse dyskinesier. Så, men især var det virkelig godt til at nedbringe den her off ved med at gå helt i stå. Igen er der nogle bivirkninger, altså at man faktisk fik for meget medicin, så man fik nogle svære overbevægelser, det der hedder dyskinesier. Det var en del af problematikken. Der var også nogen, der fik psykoser, at man simpelthen, fordi man på en måde kan tåle mere medicin, når det kommer mere stabilt, og så man simpelthen kan få nogle af de medicinrelaterede bivirkninger i større grad. Nogle tabte sig også. I forhold til proceduren og i forhold til selve det at have en PEG-sonde, så var der selvfølgelig en infektion og så videre. Og man kan også få ødelæggelse. Der var nogle af pumperne, hvor man i det her forsøg, hvor der kom et svigt, altså hvor hardwaren på en eller anden måde gik i stykker. Det kan jo ske selvfølgelig ved alle behandlingerne. Yes. Det er næsten de samme kandidater. Man kan sige, her er det ikke lige så farligt, var jeg lige ved at sige, at have tendens til de psykiatriske bivirkninger. Levodopa er jo i sig selv den Parkinson-medicin, der i forhold til effekten har lavest risiko for at give psykose. Altså når vi lige ser bort fra DBS, som ikke har det som bivirkning. Men hvis man tager medicinen, så vil det med at få hallucinationer, for at få en psykiatrisk bivirkning, der er levodopa det, der er mest effektivt i forhold til risikoen. Demens det samme, relativ kontraindikation, men det er klart, at man skal jo kunne samarbejde omkring at have en pumpe. Aldersgrænse er relativ, hvor vi ved operationer synes, vi ved, at det er bedre resultat, hvis man er yngre. Vi har ikke nogen absolut aldersgrænse, men det er klart, at hvis man kommer noget op i alderen, så er det en begrænsende faktor. Neurokirurgerne vil helst ikke over 75. Men altså, jeg kan huske, at jeg engang for mange år siden på mit eget hospital holdt sådan et oplæg om DBS, da jeg var Ph.D.-studerende, og sagde, at vi havde en grænse på 70. Det fik jeg skæld ud af, det må jeg sige. Der kom direktionen efter mig, det må man ikke sige. Og det er også rigtigt, det siger vi. Det er heller ikke rigtigt, det er 70, men det ligger der lidt over 70, at vi er kede af, at man bliver for gammel, og det er simpelthen, fordi man risikerer for meget.
Men det flytter sig. Det er ikke sådan, hvad kan man sige, en fuldstændig fast grænse. Det er vigtigt. Det er også noget med biologi at gøre. Er man ligesom meget velfungerende, på trods af alder og så videre, så betyder det noget. Nå, tilbage til levodopaen. Man skal kunne tåle at få indlagt den her PEG-sonde, og vi igen med håndtering af pumpen, det er det samme som før. Og så og så lesigonen, som vi har været inde på flere gange, er det næsten det samme. Jeg kan lige sige, at der er, hvis vi taler om den anden glukobehandling her, så er der i underkanten af 200 patienter i Danmark, der har glukobehandling. Det her med at finde ud af, hvad skal det være for en behandling, hvor hører man bedst hjemme og sådan noget, det skal man jo tale med neurologen om, og samlet set må man sige, at de avancerede behandlinger er rigtig, rigtig gode til de rigtige patienter. Ja. Jeg er helt enig. Det er jo et forsøg på at være pædagogisk, at jeg har taget det samme person med her, fordi han egentlig har og vil have været kandidat til alle de her behandlinger. Ikke? Så ved mange patienter vil alle kunne bruges, og så handler det jo om nogle enkelte ting, som kan blive meget betydningsfulde, der betyder noget ved de enkelte behandlingsformer i forhold til, hvad der er bedst. Og lesigonen, der skal man jo kunne tåle den her COMT-hæmmer, som er det der ekstra stof, der lægges i. Hvis man går ned tilbage og kigger på min lille dopamin-celle her, så har vi her dopaminet, det er det der sorte, der ligger heroppe, bliver sat ud i den her spalte, som man har fra en nervecelle til den næste, så bliver der afleveret noget dopamin ud i den her spalte, og det dopamin, det går videre og sætter sig på det, vi kalder dopaminreceptorerne, hvor også dopaminagonisterne virker hernede. Og det her stof, dopaminen, det bliver jo nedbrudt. Så det her nedbrydning af stoffet, det bliver hæmmet, eller det sker også ved hjælp af COMT. Så hvis man lægger en COMT-hæmmer i, så går man ind og hæmmer nedbrydning af levodopa. Så når man spiser levodopa, så vil en COMT-hæmmer gøre sådan, at den bliver nedbrudt langsommere. Så den på en eller anden måde lever lidt længere. Det gør så, at selve medicinen bliver lidt mere potent. Man siger, at det er en tredjedel mere potent. Jeg tænker, det er sådan lidt individuelt, men i princippet. Og det gør så, at den pumpe, hvor man skal bære med medicin, den bliver en lille smule mindre. Og derfor så er det lidt mere handy på en eller anden måde at bære rundt på, end den anden. Vil jeg tro, der er mange, der synes. Det har i hvert fald været argumentationen fra nogen for at få det, kan man sige. Ja, jeg kan lige vise, jeg har vist en gang, men altså pumpen det den her, og det her det er jo så medicinreservoiret, og det her det er selve pumpedelen, så den er jo selvfølgelig en del mindre og vejer lidt mindre. Slangesystemet er det samme, ja. Stort set. De her plastikdiluter, der sidder her, de er lidt forskellige fra den ene til den anden. Men i princippet er det sådan, så hvis man så endelig ikke må tåle det her ekstra stof, der er i, så kan man godt skifte til den anden model, ved at vi bare piller nogle af plastikdiluterne fra, man behøver ikke at blive opereret igen. Nej, selve indgrebet er fuldstændig det samme, jo. Ja. Yes, godt. Og der har man så kigget, man har lavet det her studie her, jeg henviser til, hvor man har kigget på sammenligning til, duodopa. Godt. Så kommer vi til foslevodopa, carbidopa. Levodopa, carbidopa, det er jo det, som er Sinemet også, ikke? Og så har man lavet det en lille smule anderledes, sådan at man kan putte det ind i underhuden, og så virker det der. Og det er jo det her, vi har hørt lidt om, som er blevet hurtigt taget, jeg vil sige, mange har taget det hurtigt til sig, fordi her har man jo en mulighed for at få levodopa i huden og uden et indgreb, og med en behandling, der er hele døgnet. Der får man en 24-timers behandling. Man får ikke samme dosis om dagen og om natten, men man får behandling døgnet rundt. Og det er vigtigt, det skal man, det kan man ikke undgå. Ja. Og sådan set en fordel med ved den nye pumpe, duodopaen til den gamle pumpe, det må være ude af køleskabet i 24 timer. Det her, det må være ude i 28 dage. Så det vil sige, skal man på ferie, så er man fri for at have køletasker og så videre med. Kunne I alle sammen høre det? At duodopaen, den må være ude af køleskabet i 24 timer, og denne her foslevodopa,
kan holde sig 28 dage. 28 dage uden for køleskab, ja. Måske, altså, jeg beklager, min infopumpe, den var udlånt, da jeg tog hjemmefra. Derfor havde jeg ikke min, men nu har vi vores gode ven siddende hernede. Sådan ser den pumpe ud. Det her med at sætte slangen på huden og sådan noget, det er præcis det samme som den anden model, vi satte slangen på huden. Så pumpemodellen ser sådan her. Det er også det, der faktisk er et lille billede af heroppe fra et af de studier, der er lavet. Det er sådan, at som vi hørte, så har det ligesom været på trapperne, og der har været et projekt, der er kørt, hvor vi også har haft patienter med i København. Jeg ved også, de har haft nogle fra Aarhus. Jeg ved ikke præcis, hvor mange. Det projekt det er overstået, og det har gjort, at man har kunne gå videre med det her, der kører nu, hvor egentlig er det sådan, at der kører et projekt nu. Det er, kan I se ind på det, der hedder Clinical Trials, hvor man, og det hedder Rossini, og hvor man vil inkludere 450 på verdensplan, hvor man kigger på, hvordan går det faktisk. Man vil samle data op på, hvordan går det, når man starter den her behandling. Jeg formoder ikke, at I er med i det projekt, fordi det var fra Kolding, ikke også? Ja. Vi har nogen med i København, der er også i Aarhus og Odense. Vi er med. I er med? Ja. Det passer ikke. Det er ikke. Er det ifølge den her, jeg ved faktisk ikke, om der er nogen fra Aarhus med. Jeg troede, de var med. Glostrup og Odense. Ja, det er Glostrup og Odense, der er med. Men det korte og lange er egentlig, at her er man så med i et projekt, hvor man har samlet en masse data op, så vi bliver klogere på, hvordan er det at have den her pumpe. Samtidig med, at det faktisk er godkendt til behandling, sådan at man faktisk bare kan få det og kan bestille det og få det startet op. Så man behøver ikke være med i et projekt for at få det. Jeg synes personligt, at det er virkelig godt, de også laver projektet, fordi så bliver vi klogere på, hvad betyder det, når man giver levodopa på en lidt anderledes måde, end vi er vant til. Ikke? Der er lavet, eller kandidater, det er lidt det samme. Her er det jo ret vigtigt, at man har et levodopa-respons. Igen skal man have de her fluktuationer, det skal være indiceret, at man får en avanceret behandling. I forhold til det her Rossini-studie, der måtte man ikke have en MMSE over 24, det betyder, at man ikke må være dement. Men jeg tænker, det er igen relativt, hvor dårlig kognitiv man må være. Og så skriver de her noget, som jeg tror måske er lidt vigtigt, at man skal passe på, hvis man har nogle hudproblemer. Fordi at det kan give et problem, hvis man har det i forhold til at tåle medicinen i huden. Der er lavet et studie, hvor man kigger på sådan safety, og hvor sikkert det er, hvor man har kigget 12 uger. Og her, nu skal jeg have brillerne på for at kunne se. Her har de randomiseret 69 til at få Sinemet, altså levodopa carbidopa, som tabletter, og så 76 til at få det her foslevodopa i maveskindet. Og i de to grupper, der er der så 62, der fortsat i projektet færdig i den, der fik tabletterne, og 48 i dem, der har haft sonden. De har helt klart haft effekt, dem der havde sonden i forhold til tabletter. Der kan I se, det er meget signifikant, at de har færre problemer med sådan voldsomme overbevægelser, dyskinesier, og også det her med off. De har haft nogle bivirkninger, som har været lidt en udfordring, altså i forhold til, at der har været flere bivirkninger i den gruppe, der fik pumpen, hvilket jo på en måde ikke er så mærkeligt, fordi man får jo en medicin, hvor man går ind og giver en behandling ind i huden, så det vil være lidt underligt, hvis ikke der var mere der på den måde. Men altså der har man så 85% har bivirkninger af pumpe, og 63% af tabletterne her. Noget af det, som, jeg ved ikke om du har kommentarer til det, Anders, men noget af det, som er, at der er de her infusion site events, altså der, hvor man ligesom går ind og infunderer medicinen. Jeg forstår ikke helt, hvordan man kan have 12% i den gruppe, der fik tabletter. Men det er nu det. Men i hvert fald så var det et udfordring, at dem, der fik medicinen, der fik man nogle udfordringer i forhold til at tåle det der, hvor den kom ind. Og det tænker jeg lidt er vigtigt, ikke at det skal bremse en behandling, men at det er jo vigtigt at adressere det. Vi har mindre erfaring med det her, end vi havde med apomorfin. Ved apomorfin, der var det sådan, at man kunne få en ultralydsbehandling af maven, som gjorde, at man tålte medicin bedre. Jeg ved simpelthen ikke helt andet, end at det, jeg ved, de gør, de skriver, det skal være meget rent, fordi det er infektionsrisiko, man er bekymret for.
Jeg ved ikke, om du har nogle kommentarer til det? Jo, altså det har man både set, som du siger, i forbindelse med det studie, der man kører før man godkendte medicinen, men også, det er også erfaringer, man hører om kolleger rundt omkring, som der er jo cirka i underkanten af 100 patienter, der har sådan en type behandling her, og der er en del patienter, der døjer med de her hudgener her. Mange patienter, så gør behandlingen ganske udmærket. Men der er nogen, hvor man skal være lidt mere opmærksom, og en gang imellem, så kræver det måske, at man kigger på, om der skal antibiotika til, eller om man stadig kan tåle medicinen. Det er vigtigt, at de her steder, hvor man har de her medicindepoter, at man får masseret maveskinnet, man får sådan en lille massagehold, og man skal massere det. Ultralysbehandling virker nok ikke helt. Nej, det tror jeg ikke. Ja, så det er et opmærksomhedspunkt. Ja. Ja, hvis nu skulle jeg sige, at der er til den anden type, den her, jeg ved godt, du springer. Nej, det er fint. Men den anden type, behandling med sonden, med den lille pumpe, der er i lidt over 100 patienter i behandling. Så man godt synes, at jamen altså, hvorfor er der cirka 200 patienter i behandling sådan en stor klodsepumpe, og man kan få sådan en lille fixing, hvor der er 100, det har altså noget at gøre med, at man måske ikke tåler det enkelte præparat, så derfor er det stadig vigtigt, at vi får selekteret de rigtige patienter til en rigtig behandling. Ja, det har rigtig meget at gøre med, hvad man tåler, som du siger, og hvilken medicin, der virker bedst. Godt. Jeg tænkte, inden vi går til spørgsmålet, kunne jeg godt tænke mig bare lige at bruge 2 minutter på, jeg havde lige et slide om MRGFUS, og det er bare for at sige, at det er jo ikke noget, der er tilbudt i Danmark, hvis der er nogen, der havde det spørgsmål. Det har I sikkert hørt en del om, og jeg ved, der har været i hvert fald snakket lidt om det til nogle møder, at det kunne blive en mulighed, når man har Parkinson, at få MRGFUS, altså det her ultralysbehandling for rysten. Og det er sådan i Danmark, at det er godkendt til, at man behandler rysten, altså tremor, ikke ved Parkinson, men hvis man har en tremor-sygdom, og det er kun i Aarhus, det er godkendt. Vi har ikke sådan et apparat i København. Det er kun i Aarhus, de har det. Så vidt jeg ved. Så er det sådan, at man faktisk har prøvet at kigge på verdensplan, at nogen, der har lavet nogle undersøgelser og se, kunne man bruge det ved Parkinson? Og der er et lille projekt her, hvor man har kigget på det i USA, hvor man har kigget på den samme kerne, som hedder STN-kernen, som vi bruger ved DBS. Før man begyndte at bruge DBS, der gik man faktisk ned og lavede en lille læsion der. Og det, som ultralydsbehandling er i virkeligheden en læsionsbehandling. Man behøver ikke at gå ind igennem hjernen, men man ligger i en MR-scanner, hvor der er et felt, og hvor man kan give ultralydsstråler, bølger ind, som så brænder et bestemt område. Og det, der er så smart med den nye måde at gøre det på, er, at man kan sådan ligesom varme en lille smule op af vævet, sådan at man ikke har ødelagt det, men så kan man stadigvæk godt se, om det hjælper på rysten. Så på den måde bruger man det ved rysten, at man kan sige, man går ind og begynder lige at give noget, der næsten ødelægger, man ikke gør det rigtigt, så kan man se, om det hjælper, og så kan man så give læsionen der. Ved Parkinson går man så ind i den, der hedder subthalamus. Hvis man skulle give noget, der var lige så effektivt, så skulle man ind i samme kerne, som vi bruger ved DBS. Og før man fik DBS, så gik man også ind og lavede de her læsioner. Og det er der lavet en lille studie på i USA, tror jeg det var. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det er Obesos gruppe, det er ikke USA. Men der har man faktisk prøvet at kigge på, hvad gør det, kunne det hjælpe, og hvor man også finder, at det har en effekt, men man finder også, at der er nogle taleproblemer, gangproblemer, og man også fik noget svaghed, altså lidt lammelse osv. Så foreløbig vil jeg sige, at det er noget, hvor man kan sige, det er noget, der er på vej. Og jeg tænker, når man er blevet virkelig god til at bruge den her metode, kan det sagtens være, at det bliver en mulighed også ved Parkinson. Det er jeg ret sikker på. Men foreløbig er det der ikke helt. Og jeg synes jo egentlig, at det er ret godt, at der bliver lavet nogle undersøgelser ude i verden, som vi kan lære af,
og så gå i gang med at bruge det, når vi har fået den lærdom. Det var bare et lille billede af det der med, hvad man egentlig gør, når man går ind og laver sådan en lille lesion derinde i hjernen. Og så vil jeg bare lige til allersidst, at hvis der er nogen, der havde hørt om det, det er, at de jo begyndt at lave stamcellebehandling i Lund. Den første patient blev opereret i februar sidste år, og det er et projekt, som kommer, hvor man også, der går man så ind faktisk, ligesom vi gør ved DBS igennem hjernen, og så lægger man derover nogle små celler ind, som så er celler, der begynder at lave dopamin. De er ligesom præprogrammeret og lavet af det Novo Nordisk, laver det i Danmark, laver cellerne, de bliver så sat ind i Lund. Og det man har gjort i det projekt, der kører det, at man har taget en gruppe patienter og inkluderet og sagt, nu følger vi de her patienter, vi vil faktisk finde ud af, om man kan bruge den her behandling fornuftigt, og så går man ind og følger dem over lang tid, så man ser, har vi valgt de rigtige til behandlingen. Ligesom andre siger, i de her behandlinger er det sindssygt vigtigt, at man vælger den rigtige person til den rigtige behandling. Og det er også derfor, de gør det på den måde. Så det må vi vente og se, hvordan det går med det. Men det kommer også. Ja. Så er jeg sådan set færdig til spørgsmål. Ja. Vi skal så snart til at slutte af nu. Tak for oplæggene, og tak for de mange gode spørgsmål. Jeg har lige det her, inden vi stopper helt for i dag. Der var en, der nævnte en Facebook-gruppe, så det vil jeg lige gøre lidt reklame for. Der er både en Facebook-gruppe for DBS og for pumperne, og de hedder Face DBS og Face Pumpe, så man kan finde derinde og spørge folk til råds, hvis man har lyst til det. Så vil jeg sige, at vi i Parkinsonforeningen har 2 brochurer. Den ene er den, der hedder avanceret behandling af Parkinsons sygdom, som kun handler om avanceret behandling. Så har vi fået en relativt ny brochure, der hedder Medicin af Parkinson, hvor der også står mere generelt om medicin og lidt om avanceret behandling, og der står også lidt om den her nye Duodopa subkutane pumpe. Og de kan findes inde på vores hjemmeside, der kan man enten købe den, eller man kan downloade den gratis som en PDF, hedder det. Ja. Så skal jeg også lige sige tak til Medtronic og Convatec, Nordic Infocare og Appy, som har støttet mødet i dag. Det er vi glade for, så vi kunne invitere en masse af jer til at få noget information. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Det var dejligt, I kom, og jeg håber, I har fået en masse ud af det. Og jeg håber, I kommer godt hjem igen. Og god weekend.